bevidst tændt hovedtelefonerne. Alle nødudgange er angivet med et rødt exitskilt, og lysstriben på gulvet i Flyvs midtergang viser der vej til den nærmeste nødudgang. Udgangen er placeret på begge sider af flyet, foran, i midten og bagerst i kabinen. Alle udgange er markeret på sikkerhedskortet. Bemærk, at den nærmeste udgang kan være bag dig. Skulle en nødevakuering blive nødvendig, skal alt håndbagage efterlades i flyet. For at fastgøre sikkerhedsselen skal du indsætte metalenden i spændet og stramme det ved at trække den løse ende. Løft spændet for at åbne sikkerhedsselen. I tilfælde af fald i kabinetrykkevidden vasker som denne automatisk falde ned fra planerne i loftet over dit sæde. Bliv siddende og træk masken ned for at starte tilstrømningen helt. Angreb masken over næsen og munden, fastgør den med elastikken og træk vejret normalt. Selvom posen ikke pustes op, tilstrømmer der stadig helt. Tag først din egen maske på, før du hjælper andre. Redningsvesterne findes i en lomme under dit sæde, eller i panelet i loftet over dit sæde. Skulle det blive nødvendigt, skal du fjerne vesten fra pakken og trække den over dit hoved. Tag stroppen rundt om tagen, klip den sammen foran og fastgør den som mest. Vesten må ikke pustes op inden i flyet. Når du er ude af flyet, træk hårdt ned til den røde strøm for at puste redningsvesten op. Der er et mundstykke til yderligere oppustning og et lys til at tiltrække opmærksomhed. Før start beder vi dig studere sikkerhedskortet, som er placeret på stolryggen foran dig, da det indeholder vigtige sikkerhedsoplysninger, der er specifikke for denne flytype. Det er vigtigt, at kabineskabet og instruktioner fra besætningen altid følges. Vi vil gøre dig opmærksom på, at rygning ombord på flyet ikke er tilladt. Din håndbagage skal opbevares forsvarligt i byen over dig eller under sædet foran dig. Det må ikke parkere hverken midtergang eller nogle af flyets udgange. Sørg venligst for, at din sikkerhedssele er sikkert fastspændt, bordet er på plads, armlænet nede og rullegardinen er trukket op. Af hensyn til din sikkerhed anbefaler vi, at sikkerhedsselen altid er fastspændt. Bærbare elektronisk udstyr, såsom tablets og mobiltelefoner, som er sat i flytilstand, kan bruges under hele flyvningen. Vælg flytilstand nu og placer dit udstyr et sikkert sted. Skulle dit elektroniske udstyr eller dets batteri blive varmt, skadet, udvikle røg, blive væk eller falde mellem sæderne, skal du straks kontakte kabinebesætningen. Større enheder herunder bærbare computer skal slukkes og opbevares i din håndbagage under start og landing. Tak for din opmærksomhed. Du kan nu lægge dig tilbage, slappe af og nyde flyveturen. clear, thank you. Seat for departure. Soldier, please continue to observe the fast seatbelt sign until the cabin is switched off for you. We do recommend for your own comfort and safety that you keep your seatbelt securely fastened through your flight. Please care when opening the overall lockers, as they may fall out and cause injury. There is a cold but really light and fresh air vent in the panels just above your head. We would like to remind you also your safety non-smoking flights and all toilets are fitted with smoke detectors. Should you wish to use the toilet, we kindly ask you to refrain from queuing. Please press the call bell in the panel above your head and cabin crew will assist you. We invite you to sit back, relax and enjoy your flight with us. Thank you.